Klose, I får 3-3, C4, oppe i Lem Boldklub. Hvad blev det for en kamp? Jamen, det var lidt af en interessant oplevelse. Vi havde kun to udskiftere med, så vi havde Bidal, der var planlagt til kun at skulle spille en halv time. Og så har vi Philip inde på midtbanen, der bliver skadet efter en halv time, så vi har faktisk ikke flere udskifter efter 30 minutter. Og så ind i anden halvleg, der ryger den første spiller, så er vi nede på 10 mand med en halv time igen. Og så med et kvarter igen, så ryger spiller nummer 10, og så spiller vi 9 mod 11 det sidste kvarter og holder 3-3. Så et eller andet sted et godt resultat? Ja, jeg vil sige, det var... Vi vandt ikke, men til gengæld så var det en moralsk sejr for hele holdet, at vi kunne holde dem, og vi viste lidt tænder, selvom at vi var to mand i undertal, og havde der egentlig nogle fornuftige spil en gang imellem til sidst. Er det noget med, at du fik scoret igen? Ja, jeg har faktisk fået en glimrende start på sæsonen med to mål her i tre kampe, så det er begyndt at blive lidt skarpere. Det lover store ting i 2016, Klose. Hvordan var dit mål? Nu har vi jo ikke på video, så kan du gå det igennem? Stor kredit til min assister, Bak, ja, som spiller ned gennem venstrekanten og tager 3-4 mand, og så spiller han den skråt tilbage til mig, og så smækker han ind med venstrebenet. Tillykke med 3-3, Klose. Tak for det. Så lidt.